hvis altså verden stadig består endnu. Flyver de ud til Venus og Mars? Selvfølgelig gør de det. Det er da soleklart. Er der stadig sprut og cerutter? Er der stadig noget af det, der dutter? Er der stadig brikker på en polka? Hvad må de siger om 100 år til sådan noget som kærlighed og kærestesorg? Må de stadig gør det med hinanden, eller er det kun for dem, der er gået fra forstanden? Er der stadig striber på en tiger? Er der stadig store tykke piger? Er der stadig brikker på en polka? Yeah! Tænk hvis man kunne komme derud med en tidsmaskine designet af Gud himself. Så skulle jeg spørge fra dem derhjemme, Kai Werner og alle de andre glade drenge. Er der stadig sprut og cerutter? Er der stadig noget af det, der dutter? Er der stadig brikker på en polka? Er der stadig noget af det, de siger, når de siger at 2 er 4? Eller er det bare noget, de siger? Er der stadig striber på en tiger? Er der stadig store tykke piger? Er der stadig brikker på en polka? Polka, polka, polka. Om 100 år, hvis altså verden stadig består endnu. Flyver de ud til Venus og Mars? Selvfølgelig gør de det. Det er da soleklart. Er der stadig sprut og cerutter? Er der stadig noget af det, der dutter? Er der stadig brikker på en polka? Hvad må de siger
Mon de stadig gør det med hinanden, eller er det kun for dem, der er gået fra forstanden? Er der stadig striber på en tiger? Er der stadig store tykke piger? Er der stadig brikker på en polka? Yeah! Tænk hvis man kunne komme derud med en tidsmaskine designet af Gud himself. Så skulle jeg spørge fra dem derhjemme, Kai Werner og alle de andre glade drenge. Er der stadig sprut og cerutter? Er der stadig noget af det der dutter? Er der stadig brikker på en polka? Er der stadig noget af det de siger, når de siger at 2 er 2 er 4? Eller er det bare noget de siger? Er der stadig striber på en tiger? Er der stadig store tykke piger? Er der stadig brikker på en polka?